Dragon Slayer! Hvad var det, du hed derovre? Bullshit. Hvad hedder du? Dragon Slayer mod God, we can have two kings die. Keep it clean, keep it mean, keep it lean. Altså, det er helt seriøst her. Det er mucho. Hvad hedder det? Go easy on each other. Han er helt vildt klar, ham der. Okay. Vi vil ikke se noget blå. Okay, vi har dommeren Bjarke frem, som sætter kampen i gang. Bjarke! Let's get ready to rumble! Hej, mine damer og herrer. Hvad så? Der er jo en top. 3, 2, 1, let's go! Der bliver danset på gulvet, Hvad er det, der sker her? De ser hinanden an. Kæmpen mod David. David og Goliath. Kom nu! Okay. Hvad sker der nu? Han bliver skubbet. Han er lige ved at vælte. Der bliver set hinanden. Men hvordan fanden kunne man skulle se noget igennem den maske der? For helvede. Nej. Hvad sker der nu? Han er ved at tage. Han er op. Bjarke, tæl ned! Slayed by the Slayer! No mercy! Nej, det var godt med det. Fair play, det er godt, drenge, det er godt. Det er godt kæmpet fra satan. Hvor lang tid tog det? 3 sekunder eller sådan noget? Undefeated Dragon Slayer! Jeg var så tæt på at slynge ham. Jeg var sådan... Ej, det var virkelig... Han var færdig. Yes! What? Ej, kæft, det så godt ud. Ej, det er fandme i orden, Det er fandme i orden. Jeg var så tæt på at slynge ham. Finder rundt i billedet. Okay. Det er bare den Dragon Slayer der kører klæden her. Yeah! Har du kommentarer med? Ej, jeg kan ikke se noget.